Tak til Malmøsæde. Så er det blevet tid til endnu en kunstner, og det er Michael. Værsgo. Jeg står godt nok kunst og ikke kunst. Det ved ikke, om det er noget, jeg har sagt det der, men jeg tror, jeg sagde Discompose Yourself for an Idiot Tube. Okay. Jeg går rundt, og jeg ser. Og det er et begreb, det her en kropsfysel. Men altså for mig, mine briller er jo egentlig også meget en del af mig, så jeg har lavet en brillefysel. Og jeg går meget og ser meget og tænker og får mine idéer til, eller oplevelser, fordi jeg får ikke idéer. Tidt så kommer historien om billedet, den kommer faktisk først bagefter, eller undervejs. Der ved jeg, når det er det, du står og ruder med. Det der, det er efter en drugtur, og hvor jeg boede på værelse sammen med en pige, som ikke altid ryddede op, og hendes rødvinsglas, de så sådan ud, sådan her, tomorrow headache. Og det var sådan en polak, der altid sagde det, hver gang han drak, så tog han, og så sagde tomorrow headache. Og på den måde kom der sådan en titel, men det henviser sig også til den der person der. Og der er den så igen, drukken der, det var så også en tur i Polen, det der, hvor jeg var på en workshop, hvor det handlede meget om at drikke. Det gør man i Polen. Og den er meget smuk, fordi der var en fyr med en meget smuk barson, der sang en sang om en... han sang den sang hele tiden. Jeg spurgte, hvad fanden handler den sang der om? Så siger han, under einem Baum, der steg der junge arme Janus. Er hat keine Arbeit, er hat keine Frau, er hat keine Job. Aber er ist nicht bange mehr, weil er hat eine Flasche voll Erdegeist. Also Spirit of the Earth. Han har en flaske vin. Og det er sådan typisk pols. Det der, det er en peacemaker, og det er kobbernes foretrukne revolver. Jeg anede ikke, det er en peacemaker. Og så har jeg så valgt at sætte gråspurvene ind i der, og så er det i hvert fald en peacemaker. Ikke? Og det er en måde at beskrive den revolver på, og finde ud af, hvad betyder den der titel der. Ikke? Altså for det, inderst inden er jeg også en gammel kobber, når der kommer til stykket. Det er vi nok alle drengerøver, når der kommer. Og der kommer igen den der med spuren og foden. Det er ting, jeg er meget fascineret af foden, fordi den på en eller anden måde er en meget grim hånd. Og spuren, den er alle steder, ikke? Og igen med mælkebøtten, den er også alle steder, ikke? Og der kommer spuren så igen, og det her susume på japansk, jeg har haft en del med Japan at gøre, og det her, det var et forsøg på at arbejde med gråtoner, og på en eller anden måde så opstod det, så det der motiv, egentlig er det bare en palet, jeg arbejder lidt rundt på, og så opstod spuren der. Det er en af de første spure, jeg lavede. Det er et meget stort billede, ikke? Det der, det henviser til en svigermor, jeg havde engang, hvor blingslejren, han kom ind og sagde, det gør ikke noget, fordi hun har ingen tøj på, det gør ikke noget, mine briller dukker. Ja. Og længere er den historie ind til det billede der. Men altså, jeg kunne godt lide, jeg havde faktisk lavet tegningen først, det synes faktisk, det er en spændende komposition at få lov til at smøre. Den er endnu længere, den der, det her, I'm not a virgin anymore. Jeg havde en diskussion med min galleriejer i Amsterdam, at jeg sagde, at jeg ville have et jomfrueligt lærred hver gang. Og så sagde han, det kan du ikke blive ved med det der. På et tidspunkt, så bliver du nødt til at male dine billeder over. Og jeg gik igennem det der red light, det stik flere gange. Det var også noget med noget peep show, ligesom før. Og så kom jeg hjem, og så tænkte jeg, at jeg skal prøve at lære det. Så var der sådan noget undertøjsreklame, og hun talte meget med neglene. Den model der, jeg tænkte, det var sgu da spændende. Det var sgu da. Så brugte jeg det, og det billede kom til at sige, I'm not a virgin anymore, for det der er faktisk en maleri på den anden side af billedet. Så det er bagsiden, jeg maler på. Det der, det er kussegreb, det er, jeg spiller også guitar ind imellem, og det er så sådan en rigtig punker ind med fuck up der, ikke? Men det er sådan en Les Paul guitar, og så et greb, jeg har på en eller anden måde selv har lavet, det har jeg givet til min foranværende galleriejer Søren Høgsberg her i Aarhus, der han får. Det er Jimmys hånd, Jimmy Hendrix, han er venstrehånd, ligesom Tony Iommi i Black Sabbath, og han holder på en anden måde på guitaren. Det var et tema, jeg havde lyst til at arbejde med, sådan nogle håndstillinger der på et tidspunkt. Og så, I kan se, jeg smører meget abstrakt løs og sådan. Og det her, den er egentlig også meget skægt, ikke? Nach dem Mu der Kuh har du 30 sekunden til ryg som mælken. Altså, efter konen har sagt Mu, har du 30 sekunder tilbage til at mælke i, ikke? Og det er så ikke helt billigt, I kan se det. Det er blevet beskåret ned i den maskine, du har lagt det ind i der. Men det viser sig, at nogle gange jeg får ud med mine ting, det viser sig, at det var nede i Vadehavsområdet i mellem Amsterdam, eller mellem Holland og Tyskland. Og det viser sig, at det område dernede var blevet til nær verdensnaturfredet område, det der.
Og så hed de Øresind i Fallen Ko. Fordi der var faktisk terninger på de ko der. På de køer der. Det er en laptop, jeg har lavet. Og Gud og hver mand har en hjemmeside. Jeg er ingen Gud. Og det er sådan en hensynning til det. Og ja, det er da utroligt, så de er blevet klippet i de vælder der. Det var nok det samme, der skete for mig, da jeg prøvede at lægge dem ind på nettet også. Men Japanese catwalk. Jeg var i Japan, og så man kan jo ikke bare sidde og fotografere folk, men der fik jeg for sådan faktisk en fascination af små, søde japanske fødder. Jeg kunne se subwayen, så kunne jeg sidde her og fotografere dem der. Og det havde så lavet en del maleri over det der. Og der kan I faktisk tydeligt se, hvordan jeg arbejder med olien. Ikke? Altså, jeg smører løs. Ikke? Altså, det er ren materie. Det er altså ikke akryl, jeg arbejder med det her. Der er så en, den er bedre, den der. Ikke? Og den hedder Opera Pink. Og det, jeg anede faktisk ikke, at japanerne de havde den der fascination af lyserød, som jeg selv har også. Ikke? Og som faktisk er lidt fy at bruge. Ikke? Jeg tror, at de homoseksuelle de gik rundt som lyserøde ting på under 2. verdenskrig. Og sådan. Men altså, jeg har altid syntes om den der cyklame-pink-agtige farve der. Og den er så også typisk japansk, fordi den der cherry blossom, altså kirsebær-sæsonen, den har det der lyserøde skær der. Det er en hensyn til Sarah Palin, den der, og den hedder Boston Tea Party. Og der måtte jeg så prøve at finde ud af, det er faktisk en kaffekop, der står dernede. Der måtte jeg så finde, hvad fanden betyder det der Boston Tea Party? Fordi jeg kender det fra en gammel rock-sang, der Welcome to the Boston Tea Party. Og hvad fanden er det for noget, det der? Og så fandt jeg så ud af, at det var englænderne, der løsrevede sig fra den engelske krone i Boston og sænkede tebåden og begyndte at drikke kold kaffe i stedet for. Og der er så igen fascinationen af fødder der, og vinbærsnegl, jeg kan godt lide at arbejde med spændende mad, så ja, det tager noget med 10 timer, fra man har samlet sneglene, så man kan sidde med sit lille stykke franskbrød med 10 snegle på. Og det har jeg så også brugt i en lille komposition her med sådan lidt bøvet fodstilling, og så man snegler kravler op af det der. Det er så også lidt en hensynning til en Michael Ende-historie fra feriebilleder med dårlige vaner. Der er faktisk nogle billeder her, der er malet over, der ligger om en japansk veninde, jeg havde der. Og jeg er ikke selv ryger, men hun var meget store ryger. Så det er nok meget det hensyder til. Men igen også, det er et rod af farver, som lige pludselig får en historie. Ikke? Jeg kan ikke lære et billede, der ikke har en historie. Så er det ikke et billede for mig. Ikke? Den der igen, der er sådan noget med viberejsen igen. Ikke? Altså nu er jeg og mine krigsvenner, mine soldaterkammerater. Vi har rejst rundt i verden i Europa, vi har slået børn og kvinder ihjel i Guds navn. Ikke? Og så, nu slummer vi. Nu kan de ikke forstå, at mænd de sidder og drikker, de laver ikke noget, de keder sig. De ligger fandme og venter på, at vi får, at der skal slås til. Ikke? Bare tag det over. Altså kvinderne sagde over, at jeg har så signeret billedet her på hovedet. Ikke? Fordi det er jo vitterligt mænd, der har gjort verden til det, den er i dag. Ikke? Godt nok. Så er vi lidt tilbage til Van Gogh der. Den der allé der, det er sådan et typisk Van Gogh-tema, at man går ind i den der allé der. Det er sådan et billede, jeg har lyst til at lære. Men det er også et fairytale billede, ikke? Der er lidt den der historie med rødhælde igennem, der går i skoven derinde af. Og igen, bare nogle abstrakte former, jeg har lyst til at sætte op også, ikke? Så det er en mix af. Det der, det er en meget uheldig tømmersøn. Og det er blandt andet til fader Jan i Marianovo i Polen. Og en brasiliansk kollega, han sagde, ej, det kan du ikke være bekendt. Sådan noget kan du ikke give ham. Altså det var et billede, han skulle have. Men jeg insisterede faktisk på både at lave billedet og give ham det billede der som afskedsgave. Tak.